to frikadeller og sovsen. Yes, lad os lave fire folder. Fire mapper med min aftensmad. Min aftensmad, Dennis Mukbang, giver måske lige et par ekstra visninger. Det er lidt frikadeller med ris og brun sovs. Video 5621, det er simpelthen video, men det bliver fire dele så. Men jeg tror bare, at du kan godt mærke på mig, at jeg er sådan lidt overgearet, og det er jo helt overdrevet. Altså, hvor meget video jeg har lavet sidste 4 dage, det er jo helt vildt. Jeg har jo nærmest sidste 4 dage, har jeg jo lavet over 100 videoer eller sådan noget. Så nu tror vi, at jeg bare slapper af nu her. Og ser TV-avisen, og så Netflix, og så kan jeg spille i morgen. Kunne godt være, at jeg lige går online bare, men det bliver kun 1 time eller sådan noget. Hvis jeg skal lige skrive teksten. Så den der ene til det her, den er faktisk uploadet, hvis du kan have det nu her nogle 10 minutter i år. Nå, det er del 12, part 12 af min Mongo Games Echo, den går til Iron. Yes. Jeg har altså også ødelagt tastaturet på det her. Jeg skriver altså for hårdt. Det gør jeg. Det er mega dårligt. Også derfor, jeg skal have
skal faktisk ikke skrive på det der. Jeg skal sidde og skrive på det. Jeg skal det her keyboard op her. Det sidder jeg jo selv. Ja, jeg skal sidde og skrive på det. Det må jeg så huske, fordi ellers så får jeg så ødelagt. Får jeg så ødelagt den der computer her fuldt gomme her. Yes, jeg skal lige gemme teksten her, så vil jeg komme videre med at uploade den her. Nej, jeg vil godt skrive et eller andet, for ellers kan jeg så ikke huske det. Skrive et eller andet, så jeg har en chance for at huske det her, den her video her om borg. Så. Gem teksten. Men det tager ikke så lang tid at uploade. Men det tager lang tid at dobbelt så lang tid at blive behandlet, fordi det er en lang video. Og næsten 3 timer der. Jeg uploader to steder. Jeg uploader game video for den der, og så min danske video for den der. Ja, det er 2 timer og 52 minutter. Monko TV er... Nej, Monko Madskole online. Og har fået 7 visninger. Men nu vil jeg uploade den her. Yes. Men det er blevet dobbelt så langt. Jeg kom i bad nu, og jeg har fået rent shorts på nu, rent undertøj, og det t-shirt er ikke rent, det er en, der hang derude. Jeg fandt så en 2X large Nike sports t-shirt, jeg havde glemt alt om. Det skal jeg så lige kigge. Det har jeg simpelthen glemt. Den har jeg så haft. Den vil bare ligge, den lå bag her. Den ligger her, hvis nok. Ja, det er sådan sort, den ligger her, men det kan jeg da godt lige prøve, om jeg kan passe den her. Det er sådan en Nike Sports 2X. Det har jeg simpelthen købt. Jeg har simpelthen glemt alt, for den ligger der helt over. Det er nok det er en Nike Dri-Fit. Det er sådan en dyr en. Ej, jeg tror, det er 2X. Måske. Jeg tror ikke. Jeg tror, den er for lille. Yes. Nej, det kan jeg godt få tur med. Det er den, jeg har manglet her. Det er en Nike. Sport koster der nok 300-400 kroner her. Yes, og nu skal vi altså ikke hen i en del 5 her. Yes, det er den, jeg har manglet hele sommeren her på tur. Jeg vil tage den af igen og hænge den op der. Nej, den skal ligge her. Lad os lægge den her. Den står meget fint her nu. Jeg vil ikke have den ned på gulvet igen der. Lad os få den af her. Det er sådan nogle, det er, jeg skal købe masser af dem. De er lavet til, man bare går og sveder helt fuldkommen igennem. De bliver selvfølgelig våde, men de tørrer lige hurtigt. Jeg bliver ikke våget på samme måde som sådan en bomber t-shirt. Yes, men nu har jeg da den her video blevet over dobbelt så langt, så skulle kigge. Ha' en god fredag aften. God. Kom godt igennem weekenden. Jeg vil bare ligge og slappe af kl. 8 nu, lige om lidt. Det går, at jeg går online i Eko lige indtil 10 minutter 9 eller så. Det finder jeg ud af. Yes, cut.